Jamen, godmorgen. Jeg står i Assistenskirkegård her den 22. august 2017, og jeg vil lige prøve at vise jer lidt om, hvad der er, der sker herinde, når der bliver kørt affald herinde på kirkegården. Det her, det er Rønnealléen, og i den anden side her, der kan I se, der holder en lastbil, som skal til at tømme affald. I kan se, den er kørt derind. Og I kan se, der kanterne på vejen, kanten på vejen går egentlig hertil. Men den bliver jo så udvidet hele tiden vejen, fordi der kører så store lastbiler herinde. Og lastbilerne kan jo kun komme ud her gennem den gamle Rønneallé her. Ret smal vej. Der kan I se, der kom lige nogle æerner forbi. Æon i flertallet hedder det måske. Ja, nu går jeg lige ned ad Rønnealléen. I kan se i kanten af vejene, er der jo hjulspor. Man kan se, de kører meget tæt på træerne, ikke? Og ifølge gartnere, der arbejder her i området, og som vi taler med, der skader det jo træerne ganske meget. Der kører så tunge køretøjer oven på rødderne. De kører jo uden for asfalten også, som I kan se. Og så hernede i enden, så sker der jo det, at lastbilen så skal... Nu er der ærenfest heroppe. Nå, der sker så det, at lastbilen, den skal jo ligesom rundt her i svinget og ud på Poppelalléen. Og der kører den jo simpelthen fuldstændig ind over de grønne brinker, kan man se, ikke? Det er helt uden for vejen, det der. Og det er jo fordi, at lastbilerne er så store, at der faktisk ikke er plads til dem. I kan se. Det her træ, det er jo så allerede fået alvorlige påkørselsskader. Ældre skader godt nok. I kan se, at lastbilerne bliver ved med at køre meget tæt på. Så der vil jo hele tiden komme nye skader på det, ikke? Man kan også se det andet træ her. Der er forskellige skader, som er blevet lavet gennem årene. Nogle er nye, nogle er ældre. Og det vi så har fået opsnuset fra kommunen, det er, at man vil så løse det her problem, jo, man har lavet med træerne, ved at fælde træerne. Og derfor så har man faktisk allerede, kan I se, plantet en ny række små træer længere inden, så man ikke generer driften. Så de nye små træer her, det er dem, der skal stå der i stedet for Rønnealléen. I kan også se lidt af dem her. Så jeg prøver lige at gå videre rundt i svinget, jo. I kan jo se hjulsporene, ikke? Fordi lastbilerne, der har garanteret kørt, eller der har kørt flere, kan man se. Og den her lastbil, der står derinde nu, er jo også lige kørt ind. Så kan I se, hvad der sker, ikke? Så kører de jo rundt her. Og her, der kører de jo så også ind over, ikke? Og meget, meget tæt på træerne, kan man se. Kan tydeligt se de friske hjulspor, ikke også? Det har regnet her i nat, jo, ikke? Og så kører de jo altså over i den anden side af vejen her også for at komme rundt. Så kan man se hele vejen ned her, at brinken jo kørt op. Og igen er der kørsel meget tæt på træerne, ikke? Så det er driftssituationen herinde på kirkegården. Og man kan sige, at der har jo altid været kørsel herinde til kirkegårdsdriften, for det er jo klart, der skal jo være nogle aktiviteter herinde, ikke? Men det, der er sket, det er, at man er begyndt at bruge kirkegården som materiel og affaldsplads for Indre Nørrebro. Og det betyder så, at ja, man samler jernskrot, fejemøg og affald fra de offentlige skraldespande herinde på kirkegården. Det er jo så mindre biler, der kører ind der, ikke? Med det. Men det skal jo så ud igen. Og der er det jo blevet kompresset i nogle gigantiske containere. Jeg ved ikke, om I kan skimte den gule container her nede i enden, måske. Vi kan jo lige gå ned og kigge på den, ikke? Men det er jo så nogle store containere, der skal køres ud. Så der er jo ganske meget
kørsel ind og ud, som ikke har noget at gøre med kirkegårdsdrift. Ja, og hvorfor er det interessant? Jamen, det ligger jo op til en diskussion om, om det er rigtigt at bruge kirkegården på den måde. Ifølge den fredning, der er på området, så må man slet ikke køre ind med motorkøretøjer. Det må man kun, hvis det er kirkegårdsdrift. Så der er jo en fredningsafgørelse, der har en holdning til det. Men på den anden side skal byen jo også fungere, så det er jo noget med at finde en eller anden balance, hvor man både kan have en by, der fungerer, hvor der bliver ryddet op og faret og så videre, men hvor man ikke belaster kirkegården alt for meget, ikke? Så det ved jeg ikke. Den balance, den er jo der nogle andre, der end mig, der skal lave, men nu er det i hvert fald dokumenteret.